Halløj! Halløj og velkommen til. I dag der skal vi ind og spille den nye Wild Week, som er kommet. Som den virker ikke sådan super interessant, men vi skal lige kigge på det alligevel. Det virker som om, at alle de her alien-våben, at der er højere spawn rate på dem. Så skal man også gå damage med at forklare de legendary quests, men dem har jeg klaret alt af, eller det jeg behøver. Så ja, vi skal da spille lidt med dem alligevel. Det skal vi da. Jeg tror, det er den sidste Wild Week inden den nye sæson, hvor det her Operation Skyfire hedder det. Jeg tror, det hedder Wildfire, det er noget andet. Det starter. Starter søndag. Og det skulle være et eller andet interactive event, og så tror man, at der så er ny sæson mandag. Ja. Men min stemme, den er lidt, lidt dårlig. Jeg har simpelthen været i et bonbonland sammen med masse gutter inden for Pondus og gudinder. Vi var 16 i alt eller sådan noget. Det var mega hyggeligt. Og så var det med værsinger bagefter, hvor vi, ja, de andre drak. Nogle af dem i hvert fald. Jeg det drikker ikke. Og så så vi landskamp og spillede Mario Party. Og ej, det var hyggeligt. Og kongespil også. Og vi kunne bare ikke ramme skid. Det var skide godt. Det var det altså. Det var en god weekend. Jeg hyggede mig rigtig meget. Men nu skal vi så spille lidt. Og det er lidt spændende, fordi jeg ikke sidder i min computer i 3 dage. Så ja, vi må se på det. Og så købte Lars. Meget vigtigt. Det var sådan en Save the World pack, man kunne købe. Og Lars, ham kan jeg så godt lide. Han, ja. Hvis man spiller meget Save the World, så ved man, hvem han er. Hvis man ikke spillede det overhovedet, så er han ret ligegyldig. Men ja, jeg købte ham. Det kunne det være. Har I egentlig været i Bonbonland? Fordi det var min første gang at være der. Fordi det er på Sjælland, og det er ikke de steder, jeg kommer så tit. Men det var faktisk meget grineren. Og der var nogle ret sjove forlystelser. Så hvad er jeres yndlingsforlystelse i Bonbonland, hvis jeg så ville have været der? Jeg synes, den der svingarm, den var lidt voldsom, men den var da meget sjov. Jeg ved ikke, hvorfor jeg prøvede den 2 gange. Det fortrød jeg lidt. Men det var meget grineren. Det eneste, jeg ikke fik prøvet, det er det der. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det er sådan lidt af det gyldne tårn i Tivoli, hvor man så går op og så bare from falder ned. Fordi det kan jeg ikke lide. Sådan noget frit fald-agtigt noget. Det kan jeg ikke. Det er ikke frit fald, men jeg ved, hvad jeg mener. Det kan jeg ikke lide. Wait, Corny er ved at blive abducted. Wait, what? Der skal vi over. Men det betyder også, min døgnrytme, den er endnu mere fucked, end den plejer. Let's go. Jeg skulle op klokken 3:30 for at skulle med tog mod Bonbonland, så jeg kunne, og der er sådan en countdown hen. Så jeg kunne være der til åbningstid. Det var voldsomt, det var det altså. Så det er bare spændende, hvor meget jeg rammer i dag. Det er, mit gæt er ikke meget. Jeg kan ikke finde noget at lande det ordentligt sted. Nej, det kan jeg ikke. Hvis jeg har fået et våben, så er det hacks. Der er han ikke. Okay, godt. Jeg får ikke en våben. Hvordan fungerer det med, så med kælderen, hvis det hele bliver taget op? Ej, hvorfor ikke nogen våben? Hallo? Fed Wild Week. Lad nu være. Og der er den går ned til kælderen stadigvæk. Åh, han er der. Ej. Jamen, og så kælder... Wait, hvorfor har han taget den her? Wait, what? Okay, så kælderen er sådan gået i stykker. Der var han. Åh, det er helt mærkeligt siden. Altså, det er virkelig voldsomt, om jeg kan sidde i 3 dage. Min computer. Det er... Ja. Gå her. Det er helt ondt i øjnene, så jeg kan ikke skærme. Det bliver en rigtig skuffet dag. Det er kaldt. Det bliver ikke noget win til mig, men ja. Okay. Scanner betyder selvfølgelig også, at der er rigtig mange af dem. Hvilket det er lidt træls. For jeg er ikke match. Ikke find mig. Don't. Saved. Go, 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 go. Ikke ramme mig. Go, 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 go. Det er faktisk glemt lidt, at scanners... Lad nu være. Hvorfor jager han mig sådan? Ej, scan... Ja, okay. Jamen, du... Øj, hvis han er blevet ramt, det havde været sjovt. Nå, fint start var det ikke, men det, vi skal lige i gang. Rigtig meget i gang, faktisk. Shit. Først nu har jeg opdaget, at den her pickaxe, den er faktisk meget sej, så stopper den. Og så når man går, ser det også, hvis man begynder at svinge den, så går den også amok. Det er jo en vindmølle. Så der er bare ikke nogen kælder mere, eller hvad? Det er sådan rigtig, der er jo lidt de der små kælder under, men det er jo ikke noget... Hvor er bossen så? Når hun går der, er det ikke Sloane? Eller Sloane, hvad hedder hun? Sloane? Sloane? Et eller andet. Tror jeg. Så vil jeg også være træls, hvis alle andre er der. Wait, hvad er det her for nogle ting? Var de også...
Slurpy. Åh, hun døde dem der. Okay, super. Okay. Jeg kommer til at fortryde til den her mad, men nu prøver vi altså lige. Ja, jeg er stadig små strunk. Altså, jeg kan simpelthen ikke, altså, jeg kan overhovedet ikke følge med. Virkelig, det er virkelig vildt svært, når man ikke har siddet så længe ved en computer. Det er bare vanen kist med noget, når man fucking scanner. Åh, det er den der bliver en nightmare, mand. Det... Åh, her. Hello. Hvor er så ikke mere scanner til mig. Det er... Ja. Jeg skal have, jeg vil hellere have sniperen. Eller den her. De fungerer altså ret godt sammen, ja. Au. Jeg sad fast med vilje, så han ikke kunne predict, hvor jeg gik hen. Det er mest smart. Det var heller ikke. Altså, ja, super, det går så godt det her. Det er koldt shit, mand. Jeg rammer alt, og alt er smooth, og... Hui her. Det var sgu sådan en der, for jeg rammer fandme ingenting. Lige så jeg har en ekstra forsøg eller to. Hvorfor der er nye hele tiden? Hvorfor der ikke har nogen launchpads? Nu skal vi lige tage sammen her. Lige koldt vand i blodet. Stille og roligt, ikke noget mere stress. Jeg kommer 100% til at stress og går i panik og rammer ikke. Det bliver rigtig godt. Nå, så er der en tilbage. Kan jeg nå at loot det med? Jeg har en sådan en gun. Det var lidt dumt der. Lidt måske. Det er ligegyldigt. Jeg tror også han rammer. Det gør han lidt. Ej, jeg savner bouncers lige til der. Kom op. Men det der fungerer selvfølgelig også. Okay, jeg ramte faktisk ret godt med den der. Jeg ramte ikke med shotguns, jeg ramte ikke med... Jo, den der er jo full drive faktisk også okay. Men jeg ramte fandme mange headshots med den her, gør jeg ikke? Jeg ramte i hvert fald nogle stykker. Det var simpelthen det for den her lille video. Det er en lille video, for jeg kan ikke lige holde til at sidde så meget på computeren i dag, kan jeg godt mærke, fordi... Ja, det skal lige tilbage. Stille og roligt, når man lige har været væk nogle dage. Det sådan er det altså. Men det gik da meget godt. Altså, bedre end forventet. Jeg har ikke forventet, at jeg ville vinde overhovedet. Og så vinder jeg alligevel med 9 kills. What? Hvad står det her? Nå, jeg har... Nakket Dr. Sloan. Ja, okay. Sloan, Slope. Clone. Yes, jeg kan aldrig huske navnet. Nå, ja, hvis du kunne lide videoen, så vil jeg gerne et like og abonner på kanalen. Og så må I bare have en rigtig god dag og en ny god uge selvfølgelig. Er det ikke ny? Jo, det er en ny uge. Det er det der. Ja. Og så håber jeg også, at I er klar på den nye sæson, som starter. Jeg er stadig ikke sikker på det, men jeg tror, at det er næste mandag. Så er min uge cirka. Ja, lad os håbe på det. Så ja.